Hej kollegaer. Hvad så? Jeg håber ikke, det er alt for koldt for jer, men nu er det blevet gået hen og blevet varmt igen. Men vi skal jo snakke lidt om vinduespudserskolen. Jeg får tilsendt nogle nyhedsbreve af en god kollega, så jeg ved ikke, hvordan han får den, men jeg får den i hvert fald tilsendt og har brugt den længe som lille smuk godnathistorie, altså underholdning. Det, ja. Men nu synes jeg, nu har jeg læst den længe nok, og nu tror jeg, jeg vil i hvert fald poste en lille smule af det. Det her nyhedsbrev, det har jeg lige fået her for nylig. Og jeg vil dele det op i 3 kategorier. Og jeg vil starte med overskriften. Der står, få tillid automatisk og succes som faglært vinduespudser. Spørgsmålet er, jeg tror ikke, de kan kalde det faglært vinduespudsning. Men jeg er ikke ekspert i området. Jeg har prøvet sådan at undersøge lidt, og jeg synes, det er lidt en gråzone. Men det kan være nogle af jer eksperter derude, som simpelthen godt ved, om man må eller ikke må kalde sig faglært vinduespudser. Jeg tror ikke, de kan, men jeg er ikke ekspert. Det er den første. Den anden, det bliver lidt mere... Nu holder I godt fast i vinduespudser derude, ikke? Der ikke har gået på vinduespudserskolen, fordi nu skal jeg... Vi oplever ofte, at mange ikke forstår pointen med at blive færdiglært vinduespudser. Udover at du bliver langt bedre end dine konkurrenter til at pudse vinduer. Det står der. Jeg finder ikke på det. Ja. Og du får også et automatisk kvalitetsstempel. Nej, det gør du ikke. Du får på ingen måde noget kvalitetsstempel, bare fordi du har gået på vinduespudserskolen. Du kan være lige så stor en kejle alligevel. Altså, ja. Nå, men ja, og så til ja, det må I sgu... ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til den, andet end de lige svinede stort set hele vinduespudserbranchen til med den lille sætning. Dig, der er lært op af dig selv, dig, som har haft en mesterlærer, altså dig, som bare generelt bare er vinduespudser, sådan som alle os andre, de har lige svinet til på det groveste. Nå, til den sidste. Hvad står der her? I en branche, hvor mange vinduespudsere underbyder, at det synes jeg ikke, vi gør. Jeg synes, det har jeg ikke følelsen af, at vi gør i hvert fald. Nå, og levere en dårlig service. Der er altid nogle brodne kar. Det vil der altid være. Men nej, det synes jeg generelt ikke, vi gør. Jeg håber ikke, I andre har følelsen af, at mange leverer et dårligt stykke arbejde. Det synes jeg altså heller ikke. Ja, så skriver det bare her, er en færdiglært, faglært vinduespudsning et symbol på kvalitet. Og det må man sige, det er det på ingen måde. Stadigvæk ikke. Men det var bare det. Og så, jeg smed sgu nogle flere videoer ud med de her dejlige nyhedsbreve. Det er fandme underholdende. Nå, men god dag derude. Og bliv ved med den gode service og det fede arbejde, I laver. Hygge hejsa.